Nu skal vi kigge på hestens overlinje. Overlinjen er jo enormt vigtig i forhold til, at hesten er stærk nok til at bære os, nu hvor vi har valgt at sætte os på ryggen af den. Freja her, som jeg står med, jeg kunne godt tænke mig, at hun har en lille smule mere overlinje, og hun blev lidt mere, hvad kan man sige, muskuløs heroppe omkring. En af årsagerne til, at hun måske godt kan se en lille smule afpillet ud, og hendes ryggrad ligesom er lidt tydelig her, det er blandt andet, at rytteren, ejeren, har været igennem nogle skader, og Freja har haft nogle problemer med en tandbyld. Men uanset hvad, hestens overlinje er jo super vigtig i forhold til, at den kan bære sig selv korrekt, den kan bære sig korrekt med os på ryggen, og den bruger sig selv på en hensigtsmæssig måde, således at vi kan forebygge slidskader. Nogle af de øvelser, jeg er super glad for, vil jeg vise jer her. Og den første, jeg viser, det er faktisk, hvor at det svarer lidt til, at hesten laver mavebøjninger. Og man kan sige, hvis hesten skal kunne komme op i sin ryg, når vi rider, så kræver det, at mavemusklerne er stærke og kan trække sig sammen. Så det er rent faktisk, hvad kan man sige, en sammentrækning af mavemusklerne, der gør, at hesten får løftet sin ryg. Så måden, vi kan gøre det og aktivere det, det er simpelthen, at vi tager vores fingre ned forrest i hestens skjorleje i midten. Så lægger vi dem der, og så trykker vi op og kører langsomt tilbage. Og så kan I se her, hvordan hun kommer op i sin ryg. Jeg kan lige prøve at vise det igen. Så skal vi lige have en tilbage til normal position. Sådan der. Så hvis I prøver at kigge her, og måske også på hendes mavemuskler, så kan I se, hvordan at hun spænder sin mavemuskulatur, og hun kommer op i ryggen, når jeg kører fingrene tilbage. Sådan der. Så kan man lige sådan ane hendes mavemuskler her. Det er en super god øvelse, fordi så spænder hun op i sin mavemuskel, så man kan sige, at det er med til at styrke hendes core. Og det vil vi jo rigtig gerne. Det er en øvelse, jeg ofte anbefaler, at man laver 3-5 gange, inden man arbejder med hesten, og 3-5 gange, efter man er færdig med at arbejde med hesten. Simpelthen for at få styrket mavemuskulaturen. Det er vigtigt, at man udfører øvelsen langsomt, så hesten kan nå at være med. Og så kan man gøre det, at man lige holder den lidt, sådan så hesten ligesom holder den her sammentrækning af muskulaturen, og får brugt den på den måde, inden man slipper. Og den er rigtig god til at styrke mavemuskulatur, og så får vi også en udstrækning af de hvirvler, der ligger her i sadellejet. Og det kan være godt i forhold til hvad kan man sige, de muskler, der ligger, men også alle de små ligamenter, der ligger inden og omkring hvirvlerne for at stabilisere hvirvlerne. Den næste øvelse, der stiller man sig bag hesten. Og det er jo selvfølgelig vigtigt, at man kender sin hest i forhold til, om den kan finde på at sparke. Og hvis hesten er øm i sin lænd eller sit bækken, så er der altså nogen, der godt kan finde på enten at blive lidt urolig og bevæge sig rundt for ligesom at komme væk fra øvelsen. Og der er også nogen, der kan finde på at lave et lille hop eller et lille buk. Så det er vigtigt, at man starter stille og roligt for ligesom at finde ud af, jamen, hvor meget kan min hest, hvor meget kan den være med i, så man ikke er for voldsom fra starten af. Og Freja her er en meget sensitiv dame, så jeg behøver ikke særlig meget tryk på med mine fingre for at få en reaktion. Men det jeg gør, det er simpelthen, at jeg stiller mig tæt bagved. Og det er sikkerhedsmæssige årsager, fordi hvis hun skulle finde på at sparke, hvis jeg står tæt bag ved hende, så skubber hun mig væk. Hvis jeg står herude og gør det, og hun så sparker, så får jeg altså bare et bagben med 300 km i timen. Og det gør virkelig ondt. Så altid ind omkring numsen. Det er godt at have en hånd på hesten. Det er godt at snakke til hesten, fordi så har hesten hele tiden en fornemmelse af, hvor du er henne. Klør det der? Ja.
Og Freja er meget sød til at fortælle, hvor det klør. Ja, sådan. Men det jeg gør, det er, at jeg stiller mig bagved. En hånd på hver ballemuskel, eller hvad kan man sige, cirka en håndsbredde fra midten, fra virvelsøjlen her. Ikke? Cirka en håndsbredde. Der. Og tager jeg mine fingre, pegefinger, langemand, godt ned. Og så igen langsomme bevægelser. Og så kan I se, hvordan hun langsomt reagerer og trækker røven ind under sig og strækker ud i lænden. Når jeg laver øvelsen, så vil jeg egentlig rigtig gerne have, at hun står lige på bagbenene, for at få den mest symmetriske bevægelse. Okay. Det er ikke altid nemt at få dem til at stå lige på benene. Det kan man bruge lang tid på. Okay. Sådan. Godt. Og så lige overvil. Sådan der. Super. Og så har vi igen håndsbredde fra hvirvlerne her i midten. Eller sacrum, det er faktisk deres haleben. Fingrene her. Trykker ned. Og så kører vi langsomt nedad, indtil man kan se, at man får en reaktion. Og man må gerne holde den lidt her, sådan så hun bliver i den her position. Ja, se, nu synes hun, det strammer lidt. Det er ikke helt så rart, så rykker hun sig ligesom væk. Det er okay. Det er hestens måde ligesom at være i det på. Så det ignorerer jeg bare. Okay. Skal vi lige have benet lidt tilbage igen her. Sådan. Godt. Super. Og så tager vi lige en gang til, så det måske lige før I kan se lidt mere fra siden her. Fra siden, hvordan det ser ud. Hun kommer op i sin lænd og ind under med røven. Sådan der. Og Freja er meget smidig, så hun kan komme rigtig langt op i sin lænd. Til forskel fra andre heste, så kan det være, at man får en lidt mindre reaktion, og det er også i orden. Det, der er ved den øvelse, det er, at hun tager jo ligesom røven ind under sig og skyder lænden. Så hun får både mobiliseret, altså smidiggjort den kippebevægelse, bækkenet skal lave, når hun skal ind og sætte sig, og når hun skal ind for eksempel og galopere, der er det også meget bækkenmuskulaturen, eller slår bækkenet og muskulaturen omkring bækkenet. Eller hvis hun skal lave en tilbagetrædning, så skal hun også have den der kippebevægelse i bækkenet. Så det er en øvelse, der er god til at smidiggøre bækkenets evne til at kippe. Derudover, når man holder den, så får man også et stræk heroppe i lænden, som er rigtig, rigtig god. Fordi i sadelejet omkring lænden, der har vi rigtig meget af det, der hedder bindevæv. Og bindevæv kan godt blive lidt stramt, hvis ikke at det bliver, hvad kan man sige, smidiggjort og bliver brugt, altså lidt ligesom hvis vi går til yoga eller anden form for smidighedstræning. Det er blandt andet vores bindevæv. Det er også sener, det er også ledbånd. Men i hvert fald så den øvelse, især når man så vælger at holde den lidt, så får man strukket lidt i det bindevæv, vi har her, hen over blandt andet lændeområdet. Derudover, indirekte, så sker der jo også en sammentrækning af hendes mavemuskler. Så det er også med til at styrke koren, selvom øvelsen her primært fokuserer på bækkenets kippen og udstrækning af lænden. En anden øvelse, jeg rigtig godt kan lide, det er faktisk haletræk. Og der skal man jo igen kende sin hest. Man skal ligesom have en god fornemmelse af, om hesten kan finde på at sparke. Nu er det ikke en øvelse, heste som udgangspunkt synes er ubehagelig. Men det er altid vigtigt at gå langsomt til værks. Man kan altid lægge lidt flere kræfter i, trykke lidt hårdere, hive lidt mere. Men altid start i det bløde. Og jeg tager altid fat et sted under haleroden, og igen lidt længere ned, så jeg har et godt greb i halen. Og så langsomt, så lægger jeg min vægt og strækker
Og mange heste synes faktisk, det er rigtig, rigtig rart. Det svarer lidt til, at vi strækker os, når vi for eksempel står op om morgenen. Det kan også gøre, nu har vi jo hele hestens hvirvelsøjle. Den starter helt op i nakken med første halshvirvel. Så har den 7 halshvirvler hernede af. Så har vi vores torntappe, altså vores, det hedder så de torkale hvirvler. Det er dem, vi sidder på, og det er også dem, ribbenene hæfter på. De ligger her. Så bliver de afløst af vores lændehvirvler, som ligger cirka på hende her, ligger de cirka her. Det stykke her, det er lænden. Og så kommer vi så over i sacrum, som er vores korsben. Og det går så ned i haleroden og slutter her. Så faktisk fra nakken hele vejen ned til slutningen af haleroden. Det er det, vi kalder hvirvelsøjlen. Hvirvlerne sidder lidt ligesom som perler på en snor. Og det er ikke unormalt, at en hvirvel kan forskubbe sig lidt, eller smutte lidt op, eller smutte lidt til siden. Så har vi det, vi kalder en dysfunktionel hvirvel, fordi i og med, at den er kommet lidt ud af sin position, så er det også alt andet lige med til at begrænse noget bevægelse. Når vi nu har den her perlerække af hvirvler, hvis så er en hvirvel, der måske forskubber sig en lille smule, så er det ikke unormalt, at vi ser det flere steder på hestens hvirvelsøjle, at den måske har forskubbet sig andre steder også. Det her haletræk, som jeg lige viste jer, der er det som om, så får man hævet lidt i den der elastik, som hvirvlerne sidder på. Og nogle gange kan det faktisk hjælpe til, at hvirvlerne selv hopper på plads, hvis man kan sige det sådan. Men uanset hvad, så er det i hvert fald en rigtig, rigtig god øvelse til lige at få strukket i overlinjen. Og det er halestrækket. Den sidste øvelse, jeg vil vise i forhold til udstrækning af overlinjen, der kan det ofte være en hjælp at have en godbid. Det finder jeg lige her. Og nu har jeg simpelthen ikke godbidder på mig, fordi at hvis jeg har det, så er jeg Freja i min lomme hele tiden. Det har hun lidt svært ved at administrere. Men jeg løsner hende simpelthen lige. Jeg har stadig træktog i hende, så jeg er fat i hende. Så løsner jeg hende fra kæderne, sådan så at hun har mulighed for at strække hovedet ned til jorden. Men det er simpelthen, jeg har min hånd med godbidder, og så fører jeg det langsomt ned mod forbenene. Sådan her. Jeg fører ikke hovedet mellem forbenene, som der ellers er nogen, der gør. Og det gør jeg simpelthen ikke, fordi nogle heste er så madglade, så de vil gøre rigtig meget for at få fat i godbiderne. Og så risikerer man simpelthen, at de får lavet en forstrækning i deres iver for at få fat i godbiden. Så derfor en god tommelfingerregel. Næsen ned til forbenene. Ikke igennem forbenene, men bare ned til forbenene. Det er super fint, og det er med til at strække hvad kan man sige, halshvirvlerne og den forreste del af sadellejet. Og den sidste, nu skal vi lige se, jeg synes jeg tabte. Der var lige en der. Den sidste, det kan være udstrækning af nakken. Det er ikke unormalt med vores rideheste, måden vi bruger dem på, at de bliver en lille smule spændte heroppe i nakken. Så kan det være at tage en godbid, og så langsomt føre ind mod halsen, så hun ligesom får strukket ud i sin nakke. Og så kunne jeg jo selvfølgelig godt tænke mig lige, at hun står lige og ikke ligger hovedet på sned. Hun har som sagt lige haft en tandbyld, så vi bøvler stadigvæk en lille smule med et hul, der skal lukke sig og sådan. Så det kan være en af årsagen til, at hun faktisk står og trækker en lille smule skævt her. Prøv lige at vise fra den anden side af. Sådan der, så trækker hun mere lige. Godt. Sådan der. Men igen, alt hvad man foretager sig af de her ting,
langsomme, rolige bevægelser. Det er bedre at gøre det for langsomt end for hurtigt. Og så er det simpelthen, man skal se det som en udstrækning. Lidt ligesom når vi går til yoga. At det er med til at smidiggøre hesten. Stræk lidt i bindevævet, ledbånd, sener, muskulatur, blødvæv i det hele taget. Og så den øvelse, jeg startede med at lave under maven, den er faktisk også med til at styrke mavemuskulaturen og koren, så hesten bliver stærkere i sin overlinje. Det er nogle af mine favoritøvelser i forhold til hestens overlinje.